Synes du selv, du er smart? Synes du selv, det vil være rart? At hver dag blive ramt af slag og ord? Det gør større skade, end du tror. Og bare fordi du er sammen med flere, gør det ikke bedre. Det bliver bare mere, mere, mere. Du har også et ansvar, hvis du bare chancen tager. Du er ikke ond, bare fordi du begår fejl. Du kan stadig være med til at sætte nye sejl. Måske gør det, fordi du føler dig tom. Du ved godt, hvad jeg snakker om. Mobning. Drop det. Stop det. Jo folkens, velkommen til. I dag er det endnu en lidt seriøs video. I Galaxy har vi startet en anti-mobbe-kampagne, fordi vi slet ikke synes, at der bliver sat nok fokus på det her emne. Og selvom at der hele tiden i klasser bliver holdt foredrag af enten lærer eller mobbeoffre, så synes jeg personligt aldrig, at det har virket helt optimalt. Da jeg gik i nogle af de mindre klasser, hvor vi begyndte at høre rigtig meget om mobbning, hvor folk blev mobbet. Jeg var en af dem, der blev mobbet. Der havde vi rigtig, rigtig mange dage, hvor at vi arbejdede med mobbning, hvor lærerne snakkede om mobbning, hvor at der kom folk og holdt foredrag om mobbning. Men jeg synes ikke personligt, at det virkede optimalt. Jeg synes på ingen måde, at det blev bedre af den grund. Der var ikke nogen, der deciderede tog det her seriøst. Fordi de tænkte, det her det var en almindelig skoledag. Det her det hører vi om hele tiden. Og altså, ja. Men ærligt, børn er nogle idioter. Det er de virkelig. Men vi prøver her i Galaxy at få sat endnu mere fokus på det. Fordi det er en rigtig god ting, at der kommer foredrag i klasser, eller lærerne tager det op og har nogle fagdage omkring det. Men vi bliver nødt til at sætte endnu mere fokus på det. Fordi ellers så, hvis der ikke er andre end din lærer, som der snakker om det og siger, det her det er ikke godt, så er man jo i princippet røvlig glad, fordi din lærer er bare din lærer. Din lærer er ikke altid lige den person, du ser allermest op til, den person, du lytter allermest til. Mange synes jo, deres lærer er nogle virkelig latterlige og nederen typer. Og det kan jeg godt forstå, fordi det er der mange af dem, der er. Men de har også noget på hjerte, og det giver mening meget, det de siger, når det kommer til det her emne. Jeg har fundet nogle tal frem på DR. Og jeg skal ikke sige, at det her det er det nyeste tal, fordi det kan jeg desværre ikke finde så meget. Men jeg lægger linket ned i beskrivelsen til det her. På DR.dk har de et emne omkring mobning. Og jeg har fundet deres side frem, hvor der står en masse tal. Og det er bare forfærdeligt, selvom det ikke er særlig høje tal. Der står her, at 11% af alle skolebørn i Danmark bliver mobbet. 7% oplever at blive mobbet hver eneste uge hele året. Men så det, at jeg synes, der er endnu mere forfærdeligt. Det er, at 41% har ofte lyst til at gribe ind over for mobbning. Men det gør det ikke. Og nu kan du jo sidde og sige, at jeg vil altid gøre noget, hvis det var, at jeg så nogen blive mobbet. Men vil du virkelig det? Helt ærligt, vil du virkelig gribe ind, hvis det var, at du så en eller anden tilfældig person blive mobbet? Tænk, hvis du ikke engang kendte personen. Vil du virkelig så give en fuck? Fordi det er ærligt. Det tror jeg endda vil være for bange til at gøre nogle gange. Nu er jeg bare realistisk, ikke? Men jeg tror ikke, at alle, der sidder derude, faktisk vil gøre noget. Og så kan du sige, jo, det vil jeg gerne. Men så bliver du jo nødt til at bevise det på en eller anden måde, ikke? Jeg ser helst det bedste i alle folk. Og jeg ser helst, at alle folk, de gerne vil gøre en indsats her. Men det kræver faktisk en del af jer. Der er også mange, der ikke forstår forskellen på mobning og drilleri. Og det forstår jeg egentlig godt, men forskellen er faktisk ret stor. Drillerier, det er sådan, det kan være dine venner. De siger et eller andet for at pisse dig lidt af, eller et eller andet, ikke? Men du ved, at det ikke, at de ikke mener det. Du ved, at de bare gør det for sjov, ikke? Du bliver ikke selv påvirket af det. Mobning derimod, der bliver du ked af det. Det kan godt være, at folk de bare driller dig, fordi de gør det for sjov skyld, ikke? Måske gør de det ikke engang for at såre dig. Men du bliver såret. Og så foregår det over længere tid. Og du siger det til en lærer, men læreren gør ikke noget ved det, fordi de ser det også bare som simpel drilleri, ikke? Og så bliver det ved i lang tid. Og så begynder du lige pludselig at blive mere og mere deprimeret, mere og mere trist hver dag.
så får du lige pludselig lyst til ikke at gå i skole, fordi at du vil ikke det her med. Du vil ikke høre på alt det, de har at sige. Måske er du overvægtig. Måske synes de, du er grim. Måske slår de dig. Måske foregår alt det her over nettet. For det er jo også mobning. Og det er jo den nemmeste form for mobning. Det er der, hvor folk de ikke engang behøver at stå til ansvar for deres handlinger. De behøver ikke engang se dig i øjnene, når det er, de sviner dig til. De kan bare oprette en falsk Facebook-profil, eller gøre det på YouTube, eller Snapchat, eller Instagram, eller whatever. De kan være fuldkommen anonyme og stadig svine dig til. Her den anden dag modtog jeg en lidt ubehagelig kommentar på en af mine videoer. Og det kan godt være, at mine forældre måske ikke synes, det er en god idé, at jeg står og snakker om det her, men det føler jeg alligevel, jeg har brug for at gøre. Og lad mig lige læse det op her. På min sidste video, hvor jeg snakker om, hvordan det er at være en lille YouTuber, så er der en, der skriver, har du tyrannesyndrom, din svans? Mig som jeg er, så har jeg rigtig meget lyst til at rette på den her person, fordi for det første skal jeg ikke smide mig til, bare fordi jeg er tyrannet. Og for det andet, så får jeg virkelig, jeg har en virkelig voldsom OCD over for folk, der ikke staver rigtigt. Bare over for stavefejl i det hele taget. Skriver jeg, altså jeg har tyrannesyndrom, hvor jeg så retter ham. Men svans, det ved jeg nu ikke. Så spørger om der er noget problem i at have tyrannet. Så svarer han, jeg smadrer dig, din lille bøsse. Vent og se på mandag, din lille svans, egeskolen. Vi har alting på dig, din lille fisse. Og hvis du ikke dukker op, kommer der fandme en benzinbombe ind af din mors vindue. Den her kommentar, den kommer op om torsdagen. Ham her, han skriver, hvis jeg ikke kommer på mandag. Altså, det passede også rigtig godt. Fordi jeg skulle ligge i skolen om fredagen. Vi havde alle sammen fri på skolen om fredagen. Og hvor skulle personen vide fra, hvilken skole jeg går på? Hvor skulle personen vide fra, at jeg havde fri dagen efter, så jeg først kunne komme på mandag? Så det er højst sandsynligt en, som jeg på en eller anden måde kender, eller som der kender mig. Og det var rigtig ubehageligt i starten. Dagen efter tænkte jeg ikke så meget over det, fordi jeg har lært, at ved at være en offentlig person på nettet, så har jeg vidst, at der kommer altid en eller anden kæmpe idiot og skriver sådan noget af PS. Det er dog første gang, jeg får en decideret trussel. Det slog mig lidt ud. Jeg ved stadig ikke, hvem den her person er. Men jeg tænker ikke over det her mere. Og hvorfor gør jeg ikke det? Det er nok fordi, jeg begyndte sådan at tage mig en smule sammen. Jeg begyndte at sige fra over for det her, fordi jeg blev mobbet i de mindre klasser. Jeg er ikke mega slank. Jeg er overvægtig. Jeg har tyrannet. Jeg er anderledes. Og det var en stor mulighed for folk for at mobbe mig. Jeg var, og jeg er på en eller anden måde stadig lidt offer. Men nu, hvor jeg har lært at sige fra, hvor jeg har lært folk, der mobber, at have ikke kloge nok til at vide, at de burde lade være. Men jeg er klog til at vide, at det her, det skal ikke gå mig på. Fordi deres holdning har ingen indflydelse på min fremtid, eller hvordan det er, at jeg skal leve mit liv. Eller hvordan det er, jeg skal se ud. Eller hvordan det er, at min hjerne den skal fungere. Selvom min hjerne tydeligvis fungerer langt bedre end de personer, der skriver trusler på nettet, eller giver trusler i virkeligheden, eller mobber andre folk. Fordi trusler er jo mobning. Det er det jo. Mobning er en overlegen adfærd. De vil gerne have magt over dig. Og den måde, de gør det på, det er enten at gøre dig bange eller trist. Og få dig til at tabe på en eller anden måde. Få dig til at tabe livet. Få dig til at tabe den her kamp mod mobning. Men hvis du ikke taber, hvis du har viljestyrke nok til ikke at skulle tabe, hvis du vælger at sige, at jeg skal vinde, jeg er en vinder, jeg er en fucking fighter, de får ikke lov til at vinde her. Fordi hvis de vinder, så har de en stor chance for at ødelægge resten af mit liv. Hvis du kan sige det, så vinder du også. Så taber de, og så stopper det. Det kan godt være, at du ikke tror det. Det kan godt være, at du mener, at du har gjort nok, men det har du ikke, hvis det stadig fortsætter. Det ved jeg af personlig erfaring. Prøv at lytte til mig, og hvis du synes, at det er latterligt at lytte til en 15-årig knægt på nettet, so be it, men han er altid i baghovedet, ikke? Tusind tak, fordi I så med i den her video. Følg mine sociale medier, de står nede i beskrivelsen. Hvis du er enig, spred budskabet. Helt ærligt, spred budskabet. Del den her video med dine venner og din familie.
smid et like, hvis du er enig, smid en kommentar, subscribe, hvis du er ny her på kanalen, og så ses vi i min næste video. Hej hej.